Hurtigere end et S-tog, stærk nok til at knuse en Nokia 3210, i stand til at krydse Storebælt i et enkelt pust. Det er Holger Danske. Forklædt som sin hemmelige identitet, den unge Olga Tanaka, kæmper Holger Danske en evig kamp for retfærdighed, lighed og den danske hygge. Oppe på julemandens værksted i Grønland sidder julemanden og gennemtjekker sin liste, da en forretningsmand fra det kendte sodavandsfabrikant, du ved nok hvilket, pludselig står i hans dør. Hvad vil du, spørger julemanden. Forretningsmanden siger, at aktionærerne har talt, og det er tid til en opgradering. 2 robotter kommer ind og trækker julemanden ned i et fangehul. Forretningsmanden fortæller så en tredje robot, forklædt som julemanden, at reglerne for at være en julemand er, at rig betyder artig, og fattig betyder uartig. Lænket fast i fangekælderen, tænker julemanden, hvem skulle dog have troet, at det kunne gå så galt at sælge sit navn til kapitalister? Nu er julens eneste håb Holger Danske. Hjemme i Danmark viser Olgas bofælle hende en video af julemanden, der er blevet skiftet ud af kunstig intelligens. Det ligner et job for Holger Danske, siger Olga. Og med de magiske ord, vågner danske helte, transformerer hun sig straks om til den legendariske helt Holger Danske. Uden tøven sætter Holger i flyv mod Grønland for at stoppe galskaben. Da han ankommer til julemandens værksted, ser han, at bygningen er bevogtet af robotter, og han sætter straks i gang med at flyve hen for at smadre dem. Inde i værkstedet gør forretningsmanden klar til at få den nye julemand sendt afsted, men med et springer væggen ind, og der står Holger og en isbjørn klar til at redde dagen. Robotjulemanden går til angreb på forretningsmandens ordre, og Holger griber straks dens arme og sparker dens robothoved af. Imens kæmper isbjørn mod de andre robotter. Så griber Holger forretningsmanden og forlanger at vide, hvordan han stopper den kunstige intelligens. Forretningsmanden peger på en computer og siger, at det er moderbordet. Hurtigt som han er, knuser Holger Danske computeren og får stoppet den kunstige intelligens med det samme. Så beder Holger forretningsmanden om at vise ham vejen ned til julemanden. Sammen går de ned til fangekælderen, hvor julemanden straks er glad for at se Holger. Nu er han endelig fri, men nej, ikke så hurtigt. Holger har nemlig beviser på, at julemanden har fløjet i sin kane, mens han drak en øl og har ramt en gammel dame ud for en bankohal. Derfor kan Holger ikke lade julemanden gå fri i år, ikke før han har styr på sit misbrug. Endnu værre er, at julemandens juleliste er korrupt og favoritiserer rige frem for fattige. Det vil Holger ikke gå med til. Derfor vil han selv dele gaver ud i år og bruge sin egen liste. Så flyver Holger afsted med alle gaverne, og han deler ud til alle de gode borgere. Besætterne fik panserværn og sæbeboble. Børnene fik legetøj. Statsministeren, som havde været slem, fik et stykke kul i stedet for den makrel, hun ellers havde ønsket sig. Selv de små gademus fik en god lunds ost, så de havde til hele vinteren. Til sidst transformerede Holger sig tilbage til Olga og tog hjem og fejrede jul med sin bofælle og isbjørnen. Og sådan gik det til, at alle fik en rigtig glædelig jul.